Det her er en lille video, der viser, hvordan man tager sterile handsker på. Det, man skal sørge for først, det er, at man skal have taget ringe og smykker og sådan noget af, selvfølgelig. Og så skal man bruge håndsprit. Det har jeg gjort, så vi stiller den lige der. Og så tager man handskerne på. Der er en pakke her, som man åbner. Og her ligger de sterile handsker så inde i. Dem tager man ud. Og lægger dem på bordet og folder dem ud. Og der kan I se, at der er en højre handske og en venstre handske. Man starter med at tage papiret ud her og folde flapperne ud og åbne for pakken. Og så kan man lige bøje den her kant rundt, sådan så den ikke generer. Så starter man med den højre handske, hvor man tager her i enden og løfter op. Og det er her, hvor det vender ind mod huden, så det gør ikke noget, at det bliver beskidt. Så lægger man sin tommelfinger ind her i midten og tager handsken på. Og man slipper her, og så skal man have den venstre handske på, og det er jo sterilt her på fingrene, så det tager man ind her, hvor det er sterilt. Og så lægger man tommelfingeren ind i venstre hånd, og handsken på, og så fører man den op her, og slipper herop. Den anden handske så skal også ordentligt på, og derfor så tager man heroppe i kanten, og trækker den så langt op som muligt og slipper den her. Til sidst er der et godt sygeplejetrik, hvor man lige folder hænderne, fordi så ved man, hvor de er, og så rører man ikke ved alt muligt. For eksempel glider sig i håret eller et eller andet, hvor de lige kan klemme eller noget. Det er måden. Ja. Goddag, og i dag skal vi se, hvordan vi påtager sterile handsker. Før jeg tager sterile handsker på, har jeg selvfølgelig fjernet ringe, så jeg sørger for ikke at have neglelak på osv. Og så har jeg sprittet mine fingre af i en etanolgel 85%. Det her er de sterile handsker, jeg vil anvende i dag, og de koster ca. 30-40 kr. Stykket, så vi genbruger lidt. Her der kan man se, hvordan de sterile handsker ligger i en pakning. Hvis man åbner den, lægger man mærke til, at der står højre og venstre. Man tager fingrene ind her og pakker ud, og så ligger de lige klar foran. Jeg er højrehåndet, så jeg starter naturligt med min højre hånd. Det som finten er, det er ikke at røre for meget med papiret eller røre for meget med handskerne, fordi så kontaminerer jeg området. Jeg løfter op her, fordi det her sted på handsken kommer til at ligge inde mod min hud, altså hernede af. Jeg pakker min hånd lidt sammen, så jeg bedre kan få den på. Sådan her. Og hvis I lader mærke til det, så rørte jeg kun ved det her område her. Nu vil jeg tage min venstre handske på, og der tager jeg min helt sterile handske. Min handske her i det her område er helt steril. Og den putter jeg ind under her, så jeg holder handsken på den her måde her. På samme måde indfører jeg min hånd. Sådan der. Bagefter kan jeg rette så meget jeg vil på mine handsker. Sådan her. Jeg kan også løbe ud i den, hvis det hjælper lidt. Og til sidst, så kan jeg slutte af ved at rette den til. Og nu sidder min sterile handske som der. Nu kan jeg faktisk ikke røre ved noget, fordi hvis jeg gør det, så bliver min sterile handske ikke sterile. Slut! Ja, jeg skal have sterile handske på. Uden at gøre den. Og nu åbner jeg pakken. Uden at røre med handskerne. Og jeg er højrehåndet, så jeg starter med at tage den højre handske på. Og jeg må gerne røre med det her stykke, fordi det kommer til at røre min hud her med alligevel. Og så er kunsten, at jeg ikke rører ud på det sterile sted, men jeg må godt røre med den her, fordi den er den sterile. Så jeg tager fat her. Ja, jeg skal tage fat sådan her. Det var nu, det var forkert.